Jesper, arbejdsgiver på Café Citronen i Svendborg. Prøv at høre, hvad han siger om hans medarbejder Majbrit. Da hun var i praktik, der gjorde hun faktisk en forskel. Ja. Fordi jeg, for at være helt ærlig, man ansætter ikke bare folk for at have folk. Altså man skal også have noget begge veje. Flere win-win match begge veje, det er hvad Svendborg Rabbits har fokus på i det nye erhvervsnetværk Rabbits Cares. Der var kick-off forleden herinde bagved. Det kommer vi til sidst i videoen. Men først så tjek tre dejlige cases med win-win. Vi starter nede på Café Citronen i Svendborg Midtby, hvor Majbrit har et flexjob. Hun har forskellige skånehensyn, blandt andet på grund af synsnedsættelse. Det er et varierende flexjob med 10-20 timer om ugen. Jeg fik hurtigt en titel som lærerchef. Jeg ved ikke lige, hvor den kom fra, men... Lærerchef og souschef. Det ved jeg ikke, og Knudsen er med på, men... Knudsen, er du med på, at det bliver souschef? Ja. Jeg kan ikke tage det så... Kan du gå? Jeg kan ikke tage det så... Yes, Knudsen! Man får positiv energi, når man er på arbejde. Men glad, når man kommer, og man er glad, når man går. Videre til det smukke Hotel Christiansminde og Petra. Og jeg har forskellige arbejdsområder, som jeg laver, så jeg vasker også, og alt muligt laver jeg. Og jeg er en slags hobbygartner, så jeg er ikke uddannet gartner, men jeg har ansvar for planterne og så videre her. Ja, jeg synes altså, arbejdskollegerne, de er rigtig flinke her. Vi er rigtig glade for at have ansat Peter her på hotellet. Hver menneske og hver ansat er unikt, og det er klart, det er opgaverne også. Så det at finde den rigtige person til den rigtige opgave, det er selvfølgelig kunsten. Og det er der, hvor at man kan sige, det at have et tæt samarbejde sammen med jobcenter, det er jo alfa og omega. Så skal vi til Valdemar Slot, hvor Kim fra Restaurant Resumé har et ekstra køkken. Helen her, hun arbejder 20 timer om ugen, det er hendes første job i 25 år, med at preppe grøntsager og krydderurter. Det der med ligesom at have en hjælp til alle de her ting her, det betyder sindssygt meget for os, at man ligesom har lidt forskellige hænder at spille på også. Det der, vil du ordne det her godt på et års? Jo, perfekt. Det kan jeg også. Det er så nemt. Hun har allerede lært det, så det er også stærkt. Det er mange gange bedre end en kokkeløb. Det er super hurtigt. Det er fordi, jeg har også fået billeder. Ja. Det er jeg også. Det er alle, som er ansat her. De får deres egen kop. Tusind tak til Majbrit, Petra og Helen for at deltage i den her video. Ja, nogle fantastiske historier. Og virkelig, det viser nogle mennesker, som bringer værdi til nogle virksomheder. Og det viser også, at der er nogle virksomheder, der virkelig tager et ansvar for de her borgere. Fantastisk. Jamen, vi har i dag her på vores oktobermøde haft et rigtig fornuftigt opstartsmøde på vores Rabbits Care sammen med Svendborg Kommune, og det skal vi selvfølgelig fortsætte med. Vi skal have de gode historier frem, det har vi virkelig behov for hjælp til, og derfor skal vi også være endnu flere. Så du skal med, når vi har vores næste møde den 12. januar. Der er muligheder derude, både for at hjælpe virksomheden og også individet.